igen. Kan I holde i hånd og danse? William, kan du tage mig i hænderne? Kan du tage mig i hånden? Skal I danse? Kan du tage William i hånden og danse? Ja. Der hold i hånd. Ja. Også den anden hånd. Kan I også holde den anden hånd? Også den hånd. William, kan du holde mig i hånden med den hånd? Nej, Maja, hun er også god til at danse. Så du ikke hendes moves før?